Har din virksomhed 50 plus ansatte, så skal du have en whistleblower-ordning i 2025. Forestil dig det. En medarbejder opdager noget kritisk, svindel, ulovligheder eller en alvorlig trussel mod din virksomhed. Men i stedet for at komme til dig, går de til medierne eller myndighederne. Pludselig er din virksomhed i en shitstorm, du kunne have undgået. Lyder det som et mareridtsscenarie? Det er præcis derfor, du har brug for en whistleblower-ordning, og i 2025 er det ikke længere valgfrit. Loven kræver, at alle virksomheder med 50 plus ansatte har en sikker og anonym whistleblower-ordning. Men mange virksomheder fejler. De tror, en e-mailboks er nok. De sikrer ikke anonymitet. De informerer ikke medarbejderne ordentligt. Og hvad er konsekvensen af det? Ingen tør bruge ordningen, og problemerne eksploderer et andet sted. Sådan gør du det rigtigt. Du bruger en sikker, ekstern løsning, ikke en e-mail. Sørg for, at medarbejderne ved, at de er beskyttet, og kommunikerer ordningen tydeligt, ellers virker den ikke. Gør du det rigtigt, beskytter du ikke kun virksomheden mod skandaler, du skaber en stærkere kultur og viser ansvarlig ledelse. Hvad skal du gøre nu? Jamen har du en virksomhed med 50 plus ansatte, så få en nem og compliant og sikker løsning nu. Klik på linket, inden det er for sent.